Du lytter til et P1-program. I hører os i 19 meter båndet og for 1500 meter. Radioklassikeren på Danmarks Radios program 1 præsenterer For 90 år siden skrev de under på den første kontrakt om at skabe Alice-komedien. Den, der blev til Alice i Eventyrland. Den 16. oktober 1923 åbnede brødrene Walt og Roy Disney dørene til det, der dengang hed The Disney Brothers Company, og som siden er blevet den største mediekoncern i verden, set ud fra indtjeningen. Radioklassikeren tager dig i dag til Anneby sammen med en flok Donaldister. I anledningen af 90-året for Disney-koncernen skal du høre fædrene til en af verdens mest kendte familier fortælle, nemlig Anders Ands familie. Velkommen til. Jeg hedder Maja Nyvang Christensen, og jeg har fundet en udsendelse frem til dig, fyldt med stemmer fra den berømte Ands skabere, og dem, der har hjulpet ham godt på vej til den stjernestatus, han nu har. Du skal høre både Carl Barks, Walt Disney og Clarence Nash, der lagde stemmen til Anders Ands, fortælle om mærkelige familiemønstre i Anneby, hvordan onkel Joachim blev offer for en ideologikritik i 70'erne, og hvordan Walt Disney jagtede Clarence Nash for at få fat i hans stemme, som jo altså blev til Anders Ands stemme. Hør med her i et portræt skabt i 1982, som har titlen Anders Ands, en faderskabssag. Anders Ands henter vand midt i brønden med sin spand. Brønden den er tom af vand, stakkels lille Anders Ands. Anders Ands henter vand, Mickey Mouse henter sovs. Rip, rup, rap, du slap. Kan du sige som Anders Ands? Ja, det kan jeg godt. Hvordan gør man egentlig? Det ved jeg ikke. Jeg kniver stemmen sammen. Prøver at presse luften ud af stemmebåndet, og så kommer den lyd. Det ligger altså hernede, og det er noget, man skal lære i biografen. Det ved jeg ikke. Jeg går ud fra, at du ikke har lært dig det i går, men en gang. Nej, det er kommet i de mindste klasser i skolen, hvor der var, hvor vi læste Anders Ands og... Det vil sige, så øvede du dig der nat på at komme til at tale med den der stemme? Ja, det gjorde jeg, fordi der var sådan en indbyrdes konkurrence, og der var forskellige ting, hvad man var god til. Og det vil sige, du sagde alt med den stemme, også i timerne? Nej, ikke i timerne, men derhjemme. Jeg gik og sagde det dag og nat, og mine forældre blev efterhånden ret irriteret over, fordi hver gang jeg svarede, så var det en meget sand stemme. Me too, I hope. Naturally, you're the star. Og det er nok en svaghed, som man har for de her typer historier, og som man får udviklet, så kan man kalde det en sygdom, eller hvad man vil, i en tidlig alder, når man åbner de der blade, som har nogle rigtig gode historier. Så er der altså noget, der siger klik oppe i hjernen, og så er man sådan set fanget i det univers der, og så er der ikke så meget at gøre, fordi så er det en basille, der er angrebet en. Det er donaldismen, det er en slags basille. Anne med mere tegneren, Freddy Milton, som også redigerer Danmarks førende donaldist-tidsskrift. Og vi skal i den her udsendelse også møde Peter Jerichov. Da jeg trådte til her, der var man jo nok noget rystet over, at jeg var i stand til at citere gamle Anders Ands. Fordi man sagde, at han er da i hvert fald interesseret sig for faget, inden han trådte til. Men det var i virkeligheden slet ikke tilfældet. Jeg havde simpelthen læst det som barn, og kunne derfor gå rundt og sige, at skænk mig en grav i det isgrønne hav, hvor kun bølgerne hører min gråd. Stammer fra Anders Ands. Og vil kunne genkendes af mange. Peter Jerichov er direktør for den del af Gutenberghus-koncernen, som tager sig af den danske, svenske, norske, finske, tyske og engelske serieproduktion af tegneseriebladet, hvis stærkeste traditioner blev skabt af den nu 81-årige Carl Barks. Oh yes, I had this big pipe dream that someday I could make a living cartooning, drawing things in a nice warm place. With a drawing board in front of me and sitting down at my work. It was an ambition, and when I was swinging a sledgehammer in the hot sun, that ambition became a very driving one. Med Carl Barks er hovednavnene i denne historie præsenteret.
Den handler om fædrene til verdens kendteste familie, om en stemme, et univers, en guldalder, en takt og tone, et samlebånd, en marxist og en verden af donaldister. Vi er i begyndelsen af 30'erne, og Walt Disney er efter sin første succes med Mickey Mouse-figuren i fuld gang med rækken af såkaldte Silly Symphonies, med et kendt musikalsk motiv, originalt og skævt illustreret. Og den første af disse symfonier legede med Dance Macabre udsat for skeletter. Disney-studiet, som på muren allerede havde fået anbragt sit bomærke Musen, kaldte på alle slags talenter i billedet som i lyd. Og en ung 1000 kunstner, indstillet på at forsøge alt i showbiz, havde hørt, at man havde brug for en fugl i en af de skæve symfonier. Clarence Nash, som den unge mand hed, havde et helt repertoire af dyrestemmer. Et af hans hovednumre var en talende ged, som reciterede Mary Had a Little Lamb. Der har vi vores talende and, sagde instruktøren, og det forstod Clarence Nash ikke et ord af, men han skulle snart komme til at høre fra studiet, for også Walt Disney havde spidset ører, da han i en radioudsendelse havde hørt glansnummeret med Mary og det lille lam. I heard the voice on the radio. It was almost an amateur program, and this boy was imitating animals and things and birds, and he had this little gag that he ended his act with about the little duck. He had it a girl duck. Reciting Mary Had a Little Lamb. And it was that odd voice, and I immediately got in touch with the radio station. They didn't even know who he was. He'd gone. I've traced him down and found he was working for a dairy. So he wasn't making much money, and I said, well, I can pay you a little more than they're paying if you want to come over here, and we'll find out what we can do with that voice. So he was here on the payroll for about a year before I... The thing that kept throwing me all the time was a girl duck. And finally, I said, well, it don't have to be a girl. It can be a boy duck. So we ended up with Donald. Introducing Donald Duck, reciting Mary Had a Little Lamb. Mary Had a Lamb. Introducing the Barnyard Nightingale, Madame Quillan.
Og Clarence Nash får, som vi hørte, sin første anden opgave i tegnekortfilmen Orphan's Benefit på dansk Mickey som teaterdirektør i 1934. Og det bliver Donald Ducks gennembrud som Mickeys modstykke, efter at Anders havde haft en beskeden debut tidligere på året. Mickey har indbudt kvarterets børn til stor festforestilling. Hans vittigheder er meget populære, men Donald har ingen succes på scenen. Børnene binder mursten fast til luftballoner og skyder dem i tu over hovedet på ham. Bagefter synger, som vi hørte, en høne akkompagneret af Mickey, og en hestetrup udfører et akrobatisk nummer. Og så er den ikke længere. Men den er historisk, for i den film fik Anders sit berømte temperament improviseret af Clarence Nash. That established his character, you know. He got mad. He could be very happy and he can be very mad at times. And he had a, you know, a real temper. How do you do it when I'm supposed to be? That's what it's called for in the script. Okay, okay. At last, I'm gonna sing. Yes, Donald, but let me introduce you first. Okay. Now we'd like to present the famous Donald Duck, star of motion pictures, television, radio, recordings, honored guest at our singing party here today, and a duck with a good temper. He's going to sing for us, Row, Row, Row Your Boat. We'll help him. Row, row, row your boat, gently down the slope. Rowdy, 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 blandt de mange tegnere og historiefortællere, som her i 30'erne bliver hentet til Disney-fabrikken, som den allerede vil udvikle sig til, er Carl Barks. Hans post er ikke en særlig øjnefaldende en. Midtvejs er han bare i tegneprocessen. Men han har frihed til at levere indfald og jokes, løse og faste gags, som Disney stykbetalte for at holde folk til ilden. Men hvordan Carl Barks overhovedet var kommet på denne livsbane, er en historie for sig. Han havde en nødtørftig skolegang i en afsides flække i Oregon, hvor en dreng absolut burde holde for sig selv, at han gik med en drøm om at tegne. The school I went to was a little one-room schoolhouse out in the sagebrush in Oregon. They didn't have any art courses. And the teacher had no particular talent for that. The teacher could drive a horse and buggy 5 miles every morning to come to the school to teach. Kommerjobbet var et af mange, som den unge Barks prøvede. Han var også tømrer, trykker, stålarbejder, kyllingefarmer og ved jernbanen. Og så var det, han sprang ud i det og prøvede at leve af at skrive vittigheder, indlinjes vitser med tegning, de fleste af dem returneret fra aviserne uden et smil. Indtil den barkske humor altså pludselig slog igennem, og vi er tilbage igen i Disney-studiet, hvor Barks snart fandt sin rette plads i afdelingen, der skulle komme op med nye historier om Anders Ands selvsomme hændelser, om den skræbende fyr, gumpetung og klodset og hissig, som ikke umiddelbart var nogen sympatisk rolle. Barks kunne ikke rigtig lide figuren i begyndelsen, men han så mulighederne i at udvikle en personlighed af rammerne, selvom mange af spillereglerne allerede var skrevet i den disneyske drejebog. Anne-universet var modelleret efter Mickey Mouse-mønstret med onkler og nevøer. When you think back to Mickey Mouse, Mickey had a girlfriend named Minnie, and he had 3 little nephews. All those things had been developed long before Donald came along. So when Donald came, he had to have a girlfriend, and he had to have 3 nephews.
the three nephews did not have to be obedient like children in the family, like your own children. They could be kind of mischievous little devils that were out to humiliate Uncle Donald. But if they were Donald's own children, then you come into the child psychology thing very strongly. There was a purpose in giving Mickey three nephews to begin with. They didn't have to obey him like his own three sons would have had to do. So if they had been children, his children, you could offend your readers, perhaps? You could offend your readers. Yes. Automatically, that would make Mickey a generation older than his nephews. See, he was just a little bit older than his nephews. Therefore, there was a relationship there that children could like and understand. Det daterer sig altså tilbage til det tidspunkt i 50'erne, hvor det her univers det blev fastlagt. Der havde man i USA en meget stor respekt for familiemønstre. Og hvis man havde ambitioner om at lave nogle historier, som brød lidt med disse rammer på nogle måder, så skulle man nødt til at distancere sig til familiemønstrene, og det gjorde man altså ved at indføre nogle svagere familiebånd end de der meget tætte familiebånd, der ligger i forældreskabet. Sammenligning med tegnefilmen Anders And, så er der mange flere facetter, synes jeg, i tegneserien Anders And, fordi han havde brug for så meget i omgivelserne og i universet, som han også selv bidrog til at skabe nyt til, som skulle underbygge hele det her store Anneby-univers, som han byggede op. I tegnefilmen kom de ikke ret meget længere end, at Anders And var sådan en hissiprop, der eksploderede, når der var noget, der gik ham imod, og så var der sådan set nok med det. Men altså i tegneserien, der har vi behov for, at der er mere omgivelser, mere historieforløb omkring figurerne, mere komplicerede ting. Og det havde han sandelig magt over. Fredi Wiesel, nu tegner du altså til det hollandske Anders And. Så der er altså en række kreative centre, Anders And centre rundt omkring i verden, som laver deres egne historier på de gamle betingelser. Jamen, det er helt rigtigt, og jeg vil sige, at der findes i hvert fald tre store centre her i Europa, som nok er de førende i dag i retning af at lave nye serier. Fordi tyngdepunktet er vitterligt flyttet fra USA og til Europa, hvor
udgaverne, de ugeblade, der kommer, sælges betydeligt bedre, end det gør i USA. Hvordan bliver man inspireret til hverdag, til andre historier? Hvor henter man stoffet fra? Ja, altså det kan man udmærket hente fra sin hverdag, fordi det, som de ønsker at lave de forskellige steder, det er i og for sig de korte andre historier. De har rigeligt af de lange, men de mangler altså nye serier af den korte slags på de der 10 sider. Og netop de der 10 siders historier foregik jo ofte i det nære miljø i Anneby eller inden for hjemmets fire vægge, og så der er også masser af inspiration i det daglige. Det, som jeg godt kan lide at sætte fokus på, det er, at vi har en figur, som absolut har svagheder, rigtig mange menneskelige svagheder, og dem falder han for hen ad en kant i de forskellige historier, og det bliver tydeligt pointeret i de historier, vi laver i Holland, at han altså er en figur, der ikke er perfekt. Og når han kommer ud for et uheld i vores historie, så er det fordi, han selv har lagt op til det. Han er ikke bare en uheldig and, men han er en and, som har nogle menneskelige brister og svagheder, og som får ham til at foretage sig noget, sådan at han bliver uheldig. Hvad er dine mareridt om natten? Det foregår de i Anneby? Ja, nej, de kommer først til at foregå i Anneby i anden omgang. Men jeg havde meget rigt her forleden nat, fordi jeg havde fået et uhyggeligt rødt brev fra kommunen, hvor der stod, de sendte pantefoden ud til mig, fordi jeg ikke havde fået betalt min ejendomsskat her i oktober. Og det var jeg meget fortørnet over, at de kunne lige gøre lige pludselig, for jeg havde ikke hørt noget fra den før. Og det er selvfølgelig, fordi jeg nu har fået et hus heroppe i Nordsjælland. Og så har jeg ikke set den kopi af den skrivelse fra februar måned, hvor det er blevet meddelt, og så er det sådan gået sin gang igennem administrationen, og så står jeg lige pludselig med et kedeligt rødt stykke papir, som jeg må sørge for at få sat ud af kraft i løbet af 0,5. Det er nok til at give mig meget ret. Kan det blive til en anden historie? Jamen det kan det sagtens blive, og det er der allerede blevet flere gange, altså den slags ting der. Jeg håber, jeg har lidt bedre tjek på mit forhold til myndighederne, end Anders And han har, men der er alligevel utrolige bunker af inspirationsmateriale, når man skal til at omgås myndigheder og offentlige institutioner og sådan noget. Dem har jeg brugt flere gange, og jeg er sikkert ikke færdig med at bruge det endnu. Ah, last! Not yet, Donald! I'm Chip. I'm Dale. Our great sensational corporation, we are Chip and Dale. Those little pests are here. Oh, Donald, we're not pests. We're your friends and we want to sing for you. Oh, I went down south for to sing myself. Sing Polly, what a doodle all the day. My Sally and my spunky gal. Sing Polly, what a doodle all the day. Fare well, fare thee well, fare thee well, my fairy bay. Oh, I'm off from Louisiana for to see my Susanna. Sing Polly, what a doodle all the day. Fare thee well, fare thee well, fare thee well, my fairy bay. Oh, I'm off from Louisiana for to see my Susanna. Sing Polly, what a doodle all the day. Okay. I'm a fine old cook, Biggie. I get so, so blown. Gunnberghus har siden slutningen af 40'erne og begyndelsen af 50'erne udgivet blade og bøger med Disney-figurerne i de skandinaviske lande, i Finland og i Vesttyskland. Og det er et initiativ, der startede lige efter krigen, lige så snart der overhovedet var mulighed for det, lige så snart papirrationeringerne var forsvundet. Det var i virkeligheden det, der var deadline for, hvornår der skete noget. Nu er det jo ikke længere den store hemmelighed, at dels modtager vi noget materiale fra Walt Disney Productions, når vi skal lave vores Anders And-blade. Men dels så tegner og fortæller vi også en del af figurerne her. Og der oplever vi netop, at figurerne selv lever. De leverer selv stoffet til historierne. Og det er det stærke ved dem, at vi kender dem så godt, så vi oplever den samme situation som romanforfatter, der begynder at skrive en roman. Og pludselig, når man har arbejdet med det i nogen tid, så oplever man, at man er i Anders And situationer næsten daglig. En tosset situation på et S-tog. Ved en kiosk et eller andet sted på en sporvogn, det er jo ikke mere en bus, ikke sandt? Der er tit Anders And situationer, hvor man enten selvforskyldt eller uforskyldt kommer i en grinagtig og
lidt uheldig situation. Det er sådan, I får inspiration til jeres historier. Ej, det betyder jo ikke, at vi glider i alle bananskrællerne ned i, i Vormarkedet. Men helt forkert er det ikke. I came from Alabama with a banjo on my knee. I'm going to Louisiana, my true love for to see. It rained all night the day I left, the weather it was dry. The sun so hot I froze to death, Susanna, don't you cry. Oh, Susanna, oh, don't you cry for me. I've come from Alabama with a banjo on my knee. I had a dream the other night when everything was still. I thought I saw Susanna a-coming down the hill. The buckwheat cake was in her mouth, the tear was in her eye. Say, I'm coming from the south, Susanna, don't you cry. Oh, Susanna, oh, don't you cry for me. I've come from Alabama with a banjo on my knee. Hvilken slags stab har I så? Der er historiefolk, og der er folk, der tegner? Ja, altså vi har dels nogen, der laver vores historier. Dels her i huset, og dels ude omkring i Danmark og i øvrigt i andre lande også. Når vi har så spredt en stab, så skyldes det blandt andet, at det slet ikke er spor nemt at finde folk, der for sit liv ud har evnerne til at beskæftige sig med figurerne. Det vil sige, at det er meget sjældent, at historieforfatteren, eller tekstforfatteren og tegneren snakker sammen undervejs. Det foregår ved, at en får en idé og beskriver den idé, og så arbejder den anden videre med idéen hos sig selv. Ja, det kan man godt sige. Når der ikke er kommunikation, så skyldes det ganske simpelt, at de geografiske afstande kan være meget store. Vi har forfattere siddende så langt væk som i USA. Vi har tegnere siddende så langt væk som i Sydamerika. Og igen, det er ikke et spørgsmål om, at vi gerne vil have en, skal vi sige, en bestemt pris eller noget der stil. Det drejer sig om, det er simpelthen at kunne finde en mand, der kan tegne en god and. Og en god and er meget svær at tegne. Det er klart, Anders And og Mickey Mouse, det er Disneys figurer. Og det er Disney, der skal se, at det vi gør, ikke er noget, der er forskelligt fra det, som er figurerne. Der er ting, Anders And gør, og der er ting, Anders And ikke gør. Anders An, ja, lad mig sige en ting. Anders And optræder ikke som bankrøver. Men det skyldes ikke, at Anders And ikke kunne optræde som bankrøver. Men det skyldes, at Anders And, det er ikke Anders And, der gør det. Sorte Per er naturligt bankrøveren, når der skal laves et eller andet i den stil. Anders And spiser ikke de tre små grise. Det gør altså et stort stykke ulv. Netop dette punkt, hvad må Anders And ikke i Danmark, har været det store diskussionsemne blandt donaldister og tegneseriens historieskrivere. Det var den store Watergate-affære i Anneby med afsløringen af et brev fra 1970, skrevet af den daværende Gutenberg Hus chefredaktør til kommende freelance-tegnere og forfattere med, citat, børnevenlig indstilling, en højt udviklet humoristisk sans, sunde moralbegreber og et vis praktisk håndlag for tilrettelæggelse af manuskripter. Det stod der i annoncen. Og lagde man billet ind på den, fik man en lovsamling for livsmønstret i Anneby, der stod blandt andet. Det er vigtigt, at vi i vores serie undgår alt, hvad der kan irritere offentligheden. Altså, ingen voldshandlinger, ingen sex, ingen gemene realistiske forretningstricks, ingen diskrimination, hverken af racer, køn, sociale forskelle eller legemlige defekter. Undgå idéer, der lægger skolen eller lærerne for had, eller som kan tillægges politiske motiver, som vi selv ikke er i besiddelse af. Undgå nationalistiske betegnelser, også dollartegn. Undgå vin og øl. Brug sodavand og limonade i stedet for. Ingen tobak. Gør ikke grin i langhåret eller andre særprægede grupper. Der er naturligvis mange andre ting og forhold, som er tabu for et børneblad, som hver uge sælges til mere end 1,25 millioner familier, der spænder fra Nord-Norge og Finland til den italienske grænse i syd. Pas på, at de anvendte idéer, omgivelser og genstande er så internationale, at serierne kan bruges over hele verden. Juleskikke er for eksempel meget forskellige.
Dansen og majstangen forekommer kun i Sverige, ligesom spaghetti-spisning er usædvanlig i Finland. Det var Watergate-affæren i 1970, og den kommenteres i dag af direktør Peter Jerichov. Jeg kan ganske roligt sige, at der aldrig er blevet redigeret efter det sæt regler. I virkeligheden har det smertet os meget, at det er dukket op i så mange sammenhænge, fordi det er noget, der skriver sig fra en tid, hvor vi ligesom begyndte at skulle finde ud af, hvordan gør man, når man skal skrive en morsom historie. Men der er aldrig og vil aldrig blive redigeret efter nogen kodex, moralsk, politisk eller anden. Vi har elsket Anders Sand og Mickey Mouse, fra vi var små. Vi har grædt og vi har grinet, tænk hvad de kunne finde på. Mickey Mouse var vores held, og Anders Sand var vores gud. Men alt er ændret, nu ser verden anderledes ud. Alle byer er væk, hele byen fik en knæk. Fedt og god for Mickey Mouse. Lægger man æg i de familier, eller får man børn? Anders Ann er nok en af de mest gennemanalyserede figurer overhovedet i denne verden. Sågar hans kraniefasson jo blevet analyseret, næbets længde og halsens længde osv. Man kan jo historisk sige, at der ikke er kommet nogen børn til altså i familierne. Jeg kender kun én serie overhovedet, hvor der har været både giftermål og børn, og det er Fantomet. Fantomet er blevet gift og har fået børn. Men ellers er det jo i tegneserier den almindelige hovedregel, at figurerne ændrer sig ikke. Og jeg ville også være forfærdelig ked af den dag, når han gik hen og blev for gammel. Og så er der jo sådan noget herligt absurd i, at onkel Joachim går på jagt efter ungdomskilden, fordi han har jo ikke nogen risiko. Nej, ja, det må man jo indrømme. At, men der er jo nok det ved det, at det er onkel Joachim lykkeligt uvidende om. Hold everything! Somebody get that dime! All ready for the takeoff? Ready! 10 million, 9 million, 8 million, 7 million, 6 million, 5 million, 4 million, 3 million, 2 million, 1 million, 0 million. Telescope shows that my money rocket has just landed on the moon at last, and my money's safe from them thieving beaker boys. I feel so happy that I think I'd like to sing, laddie. Oh, no. Oh, you'll take the high road, and I'll take the low road, and I'll make a million afore ye. For all of me money is now safe at last on the bunny, bunny moon up above, yeah. Well, Uncle Scrooge, I've been wondering if you've sent all of your money up to the moon, what are you going to use for car fare down here on Earth? Oh, no! I never thought of that.
I'll now have to go to work and earn my millions all over again. Excuse me, laddie. I'll have to leave the party and start right now. Ja, så kom onkel Joachim på scenen, og det var en gennembrudsrolle i Anders Ands guldalder. Han blev skabt, da tegneseriebogen havde skilt sig klart ud fra Disney-filmen. Tegneren Carl Barks havde fået en idé. Hans arbejdsplads nu var alene tegneserien, for i filmens heksekedel havde Barks aldrig følt sig rigtig tilfreds. Og da han af en forlægger havde fået tilbuddet om at tegne serier til bogbrug, var han sprunget til. Og det blev starten i 1943 på 23 års arbejde i Donald Duck-bøgernes værksted og til striber af historier, som i dag er klassikere og højt eftertragtede antikviteter. Det er i denne dynamiske periode, onkel Joachim kommer til verden, eller Uncle Scrooge, som han hedder på amerikansk, inspireret af Dickens julehistorie. Carl Barks fortæller selv. Well, I realized I didn't have enough material to make a real big full-length Christmas story with no more stuff than that, so I thought, well, who would own this cabin where Donald stayed overnight? I came up with the idea that he might have a rich uncle who owns this cabin. A rich uncle, and so I thought of what kind of a character would the rich uncle have, and why not just go back to the old Dickens, Uncle Scrooge, and let him be this sort of character. A rich old guy that says bah, humbug, and all that stuff. In the beginning, perhaps he was a bit more, well, ruthless or pitiless in his ways of dealing with other people. Oh, yes. He changed a bit. Oh, yes, he changed quite a bit as time went by because of the situations I got him into. For instance, when I first started him, he was a hobbling, crippled old guy who had to walk with a cane, and he was in bad physical shape and very old and very crabby. So I changed him quite a bit, made him more active and able to fight physically. Kære onkel Joachim, jeg elsker dig. Og hvis du er interesseret, må du godt få den smule penge, jeg har. Jeg ved, de vil være gladere og mere tilfredse hos dig, fordi du virkelig vil elske dem. Onkel Joachim, jeg håber, du har fået dit daglige pengebad. Jeg håber, du har boldret dig som et marsvin i din pengetank. At du har gravet dig igennem dyngerne som en muldvarp. Og at du har lavet sedler og mønter regne ned over din gamle krop med den særlige nydelse, kun du har af det. Onkel Joachim, jeg håber, du igen i dag har set med kærlighed på den allerførste 25 øre, du tjente. Jeg håber, din fine næse stadig kan lugte en tabt 10 øre i regnestenen. Og jeg beder til at det aldrig mere måske, som det engang skete, at du fik eksem, når du rørte ved penge. Den værste uge i dit liv, onkel Joachim. Måtte det aldrig ske igen. Onkel Joachim, jeg elsker dig, jeg har gjort det længe. Jeg holder mere af dig end af nogen af mine andre onkler, min fars kedsommelige brødre. Onkel Joachim, det er længe siden det begyndte, og det er på tide, jeg fortæller dig det. I eftermiddags havde jeg de to dejligste timer i denne uge, takket være dit selskab, og det er ikke første gang. Forstår du, onkel Joachim? Da jeg var en lille dreng i Vangede, ikke langt fra Anneby, der klippede jeg og mine søstre store stabler af aviser op i lige store stykker, og så var de pengesedler, og vi klippede dem i dagevis, og så proppede vi dem ned i sække, og lagde os på sækken og smed rundt med dem, og lagde Anneby. Og jeg var altid dig, onkel Joachim, fordi jeg var den ældste, og jeg vil ønske, at jeg stadig var dig. Onkel Joachim, jeg har fulgt dig lige siden. Lige siden min barndom, da du sprang ud af Carl Barks' geniale hjerne og Walt Disneys gigantiske koncern, som en ny tids skumfødte teknikoller af Frodit. Onkel Joachim, jeg kan huske hele din historie. Jeg kan huske dengang, du var guldgraver i Alaska, og altid stod op 2 timer før de andre og gik i gang med arbejdet, og ligeledes gik i seng et par timer senere om aftenen, og aldrig gik på bar, men spinkede og sparede, og med dine egne ord var flittigere end de flittigste, og fiffigere end de fiffigste. Onkel Joachim, du har ofte fortalt Anders og ungerne om det, og hver gang har også jeg hørt om hyggeligt efter, og tankefuldt givet dig ret. Sådan bliver man verdens rigeste and. Rigere end guldiver flintesten, og Maharajaen af Pengostan. Onkel Joachim, jeg kan huske dengang, du og Maharajaen kappedes om at rejse statuer af Annebys grundlægger Cornelius Blisand. Lad du mærke til, at jeg hæppede på dig hele tiden, selv da folk i Anneby tvivlede.
Onkel Joachim, jeg kan huske dengang, du fandt Maya-folkets gamle kejserkrone, begravet i årtusinders ruiner. Og dengang, du købte det flyvende tæppe i Bagdad. Og dengang, du fandt dronningen af Sabas forsvundne miner. Og dengang, du jagede en prikket elefant med firkantet snabel. Og dengang, du fandt guld i Guldløse. Og dengang, du solgte sand til en ørkensjæk og køleskabet til eskimoerne. Onkel Joachim, jeg synes ganske vist ikke, det var pænt af dig, at du prøvede at stjæle bedstemor Ans enestående opskrift på blåbærtærter. Men jeg ved godt, du ikke mente det ondt, onkel Joachim. Jeg ved godt, at mange har miskendt dig. Og jeg husker endnu det store øjeblik, da du oppe på indlandsisen opgav hele din formue til svindleren Luskebuks, for i stedet at redde din trofaste gamle slædehund Barco væk fra at drukne i en våge. Onkel Joachim, den uge var jeg meget stolt af dig. Onkel Joachim, jeg ønsker dig alt godt, og alle de penge, der findes. Du burde have dem alle sammen, fordi du er den, der elsker dem mest. Og en dag vil du få det, det er jeg sikker på. Onkel Joachim, du skal ikke tage dig af de intellektuelle ideologikritikere. Du er når som helst velkommen til en gratis middag hos mig. Og bagefter kan vi spille milliardærklink. Og du kan fortælle mig om dine oplevelser rundt om i verden. Og om alle dine oliekilder og diamantminer og isboder. Onkel Joachim, der var engang en dansk filosof, der hed Kierkegaard. Jeg ved på, at du udgivet hans bøger i Andeby, eller solgt dem i Kolportage i langt Bordistan. Men anyway, du har sikkert ikke læst dem. Du har ikke tid til den slags. Så jeg vil fortælle dig, at Kierkegaard sagde, hjertets renhed er at ville et. Og da jeg læste det, tænkte jeg på dig, onkel Joachim. Den hjertets renhed er din. Onkel Joachim, jeg ønsker dig hver eneste dollar og cent i verden. Hver eneste krone, frank, lire, slotte, peseta. Jeg håber, Hexia det Trick vil gå under i sin egen sorte magi. At Georg Gearløs vil opfinde en brand, muse, dirke og bjørnebandefri evigt uforgængelig pengetank. At bjørnebanden vil blive forvaret forever i Andeby arrest. Og at du i mange år endnu vil boldre dig som et marsvin i din pengetank, grave dig igennem dyngerne som en muldvarp og lade sedler og mønter regne ned over din gamle krop. Onkel Joachim, dette er blot en lille hilsen fra en gammel fan, du ikke kender. Og jeg ved godt, du ikke er vild med digte. Men hvis du kan sælge det, eller trykke det i anden by avis, er du velkommen til at beholde honoraret. Captain Money, we gotta get the money. Captain Money, Uncle Scrooge's money. Captain Money, we gotta get the money. Get the money, Uncle Scrooge's money. They got one thought on their mind, and it haunts them all the time. Som Dan Turell skrev undervejs i sit åbne brev til onkel Joachim,
undgik von An ikke at komme under ideologikritikkens lup i 70'erne, da den kastede sig over tegneserierne som et produkt af en konflikt imellem det kapitalistiske samfunds ideologi og den monopolistiske virkelighed. Til forsoning af konflikten tilbyder tegneserien liberalkapitalismens myter, men afslører herigennem, at kapitalismen er på vej til at udvikle sig ud over grænserne i det forestillingssystem, den legitimerer sig ved. Citat slut fra manchetten til den 350 sider tykke afhandling Tegneserier, en ekspansionshistorie, skrevet af 31 danske forskere, og med Anneby Universet som et af hovedkapitlerne under overskrifter som Anders And & Company og den amerikanske kultur og selvforståelse, Værdikrise i Anneby, Den hellige familie, Den amerikanske drøm, Vejen til toppen eller Anneby-fortællingernes mytiske univers og den mytiske fortællings komiske formidling. Og så stilles mikroskopet ellers skarpt på Rockefeller, De brølende tyvere, Henry Ford, Al Capone, Joachim von And, og på dødekult og helligsteder og magi og ekstase i Anneby. Ved bestemte lejligheder opfører Joachim von And i templet rituelle danse, som han afslutter med dramatisk og ekstatisk at springe på hovedet i det allerhelligste, pengene. I det rituelle bad bliver han ét med det guddommelige. Dette er magi, i det vi ved magi forstår kunsten af at erhverve mana. Der er her tale om en frugtbarhedsmagi, beslægtet med antikkens tempelprostitution, en simpel berøringsmagi, hvor den tempelsøgende ved kønslig omgang med præsten eller præstinden øgede sin frugtbarhed. Når Joachim vellystigt lader sig opsluge og forsvinde i pengedybet, er vi i virkeligheden vor jøre, som overværer en sublimeret kønsakt af en sjælden intensitet. 10 million, 9 million, 8 million, 7 million, 6 million, 5 million, 4 million, 3 million, 2 million, 1 million, 0 million. Dovesy ducklings to the water every morning just at 9. Hit her foot against a splinter, fell into the foaming brine. Oh, how sad. Oh, my God. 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 You are your statue forever. Ruby lips above the winter, blowing bubbles soft and fine. Et af de første og mest markante og nærgående fotografier af det disneyske verdensbillede blev taget af to chilenske forfattere i begyndelsen af 70'erne. How to Read Donald Duck hed bogen, som hver anden håndbog, og på dansk blev det Anders And i den tredje verden. Da Pinochet-styret kom til ved kuppet i 73 i Chile, blev bogen brændt, og da den skulle udkomme i USA, anlagde Disney-koncernen sag og fik i første omgang nedlagt forbud mod nye oplag, men det forbud måtte dog siden hæves. Bogen har den nu velkendte optrævling af andeverdens særlige forplantningsfrie familieliv og dens kvindebilleder og fokus på Disney-barnet, den idealskikkelse, som voksne gerne ser rent og uskyldigt, barndom skabt af den voksne til eget brug. Men det kontroversielle ligger selvfølgelig især uden for det psykologiske, når forfatterne placerer serierne i en større samfundsmæssig og global sammenhæng, og viser, hvordan Disneys socialt harmoniske verden, hvor arbejde er noget, man kun aner i baggrunden, og hvor sociale modsætninger og konflikter, som følger af eksisterende forhold, ikke eksisterer. De konflikter, man finder i Disneys serier, skyldes altid onde mennesker, skurke, der altid i sidste ende besejres af de gode. Og forfatterne stiller ind på verdensbilledet af den tredje verden som underudviklet og primitive land og folk, uskyldige og naive, lette af forledet, hvis ikke andebyboernes, underforstået amerikanernes, indgriben redder dem. De to chilenske forfattere slutter deres introduktion. Mr. Disney, vi returnerer hermed deres and, plukket, renset og gennemstegt. Hvis de slår ved bogen, vil de finde skriften på muren, for vores hænder skriver stadig på muren, Donald, go home. Alle disse 70'ernes ideologianalyser har onkel Joachim som slutskydeskive, og ikke underligt naturligvis. Han er ikke til at misforstå. I hvert fald, når han uden for Karl Barks herredømme kommer til at mangle nogle ironiske og andre menneskelige sider. Men hvad er egentlig Karl Barks egen kommentar til de mange andres kommentarer? Jeg spurgte ham.
Oh, he's unhappy, yes, except when he's diving around in his money. Then he has a sort of superficial pleasure for a few minutes at a time. He has, of course, been taken as a symbol of multinational or big corporation or whatever. Yes, oh, yeah. What's your comment? He is an American millionaire. He's the kind of guy that made America infamous all over the world. And you're laughing. What do you say to that kind of symbolic research? Oh, I guess it's richly deserved. But he's made a lot of friends for the millionaires. I owe MacDougal. Yeah. Ah, money, money, money. The only thing that counts with me is money. Ah. The only thing I'm counting on is cash. The happiest time of day is when I put my coins away, lock 'em up, bolt the door, and dream about my stash. As a philanthropic fella, I'm a failure. But as a miser, I'm a smash. The only thing that counts for me is M-O-N-E-Y. You see, the only thing I'm counting on is cash. The only thing that counts with him is money. Money! The only thing he's counting on is gold. Nobody could exceed this individual for greed. Scrooge is cheap, what a creep. His heart is really cold. That you cannot buy contentment. Oh, sorry. But that philosophy is trash. I didn't mean it. The only thing that counts for me is M-O-N-E-Y. You see, the only thing I'm counting on is cash. Cash. Money. Den egentlige revolution i det disneyske verdensbillede var ikke alle analyserne. De nåede ikke ud i kioskerne. Nej, det var afsløringen af hemmelighederne omkring, hvilke originale kunstnere, der skjulte sig under det varemærke, som koncernen altid havde anbragt på sine produkter, nemlig Walt Disney. Såvel på film som i tegneserier. Og takket være en ihærdig amerikansk skolelærer, som foregav, at han godt ville drøfte et par pædagogiske problemer med den tegner, som i 50'erne havde sat sit umiskendelige præg på Donald Duck, etablerede Disney-koncernen en kontakt til Carl Barks, og en kult havde fundet sin begyndelse. Donaldismen som verdensbevægelse dyrket i klubber, tidsskrifter og talrige genoptryk verden over. En bevægelse eller en arkeologi, der strækker sig fra forskning af antallet af knapper i Anders trøje og næbets skiftende længder til politiske og religiøse overtoner. En religion. Ja, og så er der også nogen, der bare sidder og samler bladene og lægger dem i bankbokser, indtil det bliver rigtig mange penge værd. Dem er der en hel del af. Det er svært at sige, hvad der samler disse mennesker, fordi de møder op med så mange forskellige baggrunde. Og der er højt uddannede akademikere, og der er meget jævne borgere. Uha, det er altså et meget stort og bredt spektrum af befolkningen, som falder for de her ting. Nu nævnte du priser. Hvad løber det op i vore dage? Forskellige Anders And materiale? Ja, det koster mange hundrede eller tusinder kroner. Bare sådan et lille bilag til Anders And, som løber over tre numre for nogle år siden. Der er en Georg Gearløs historie, der hed Værprofeten, der var indlagt som bilag. Den koster 400 kroner i dag, læste jeg. Det er helt utroligt. Anders And henter vand, Mickey Mouse henter sovs, rib, rub, rap, du slap. Stepping time, take your knees up, stepping time. Never need a reason, never need a rush. Get to your knees up.
Det var udsendelsen Anders Sand, en faderskabssag, tilrettelagt af Benny G. Larsen i 1982. Radioklassikeren er ved at være nået til vejs ende. Men inden jeg slukker mikrofonen helt, vil jeg lige komme med en lille appetitvækker. De næste to uger får du og radioklassikeren nemlig selskab af Emil Rothstein, som du måske kan huske fra tidligere radioklassikere. Han skal berige jer med gamle klip fra arkiverne. Emil har ikke helt afsløret, hvad der kommer til at være på programmet de næste to uger, men jeg har hørt rygter om, at det i hvert fald tager udgangspunkt i fortiden. Jeg hedder Maja Nyvang Christensen, og jeg siger tak for nu og på genhør om et par uger, hvor jeg er tilbage på pinden igen. Du kan finde alle P1-programmer på dr.dk/p1. Det giver mening.